skal vi hen, Køn? Det ved jeg ikke, men prøv at se, hvad jeg lige har købt. Der må komme ind lige i shoppen igen, den her. Jeg tænkte også, det ville være mærkeligt, hvis du kun har fundet ét våben i mormor. Men altså... Det er lidt mærkeligt, ikke? Jo, jo. Et våben i mormor. Ja, det er lidt heldigt. Altså, hun er bare våbensmugler nummer ét, hun er. Hun propper bare ting op alle mulige steder. Ja. Og lad os ikke komme nærmere ind på den. Nej. Efterladt et eller andet inden det lille, eller... Jeg tjekker lige op på idiot. De har ikke engang været hende, tror jeg. Nå, okay. Jeg er ikke op på idiot. Nej, du er. Det er jeg også, men jeg går lige op til min gode ven idioter. Går det dem? Min tvilling. Der er folk nede i factories. Nej, så rammer jeg kun et af mine skud på ham. Nej, det er jo heldigt. Han er kåndet mig. Han er super ved. Det må man se. Han... Wait, what? 100... Okay, super. Og jeg lige skulle poppe en mini her. Jeg ved ikke, hvordan han lige har lagt mig ind i sådan en cone her med... Er han med RS, eller? Det ved jeg ikke. Ah, okay, så... Skal jeg skifte våb, du? Ved det, han så op. Det var selvfølgelig jo heldig timing. Altså, jeg havde minimal syn der. Ja. Jeg har lagt ud her nu, okay. Er der en, der døde ham, der svarer rundt der? Jeg er død her, for jeg har ikke noget våben, jeg kan se et eller andet ind der. Hvem fanden nakkede mig? Jeg skulle ud til dig der. Jeg tror ikke, jeg bliver set her. Jeg ved ikke, hvad fanden den nakkede mig. Altså, du lyser over op af helvede, så det... Lyser? Ja, du er jo kraftet med en stor... Nå, på den måde. Ja, jeg... Lyskejl med det skin der. Ja, det er rigtigt. Jeg dør om 10-12 sekunder. Ja, I can know it. Kan jeg ikke det? Jo. Kom op i sådan, okay. Jo. 3, 2... Nej! Kvinde. Det er my editing skills are not on point. Det er sådan et you hate to see it moment. Oh my god. Jeg bliver skudt bare af afstand af nogle andre. Jeg spammer bare nogle sabotraps. Jeg ramte en. Ja, der er et andet holder. Fuck, okay, han er en god klokker. Yeah. Han nokkede en, men... Den anden er på mit kort. Ja. Yeah. Okay. Så sidder der hvorfor er der så mange hold hele tiden? What the fuck? Åh, der er en del. Så er der lidt mere... camouflage. Kønne? Jeg tror, det er et net. Du stok i luften på min skærm. Du bevæger dig ikke. Er du der? Altså, du er inde i zonen. Du røg der, okay. Jeg kommer bare lige ned og joiner en fight her, før så nogen kommer højere en kant. Er du inde? Jeg er inde. Okay, lige her. I am lucky. Den her emote, den kunne også godt være traverse. Det kunne også være nice. Så kunne man gå og være sådan en dinosaur. Ja. Er den ikke det? Nope. Og man kunne lige tage et lille skridt for. Ja, det var ja, man kan ikke lige bevæge sig lige lidt. Over på stedet? Ja. Det var før, de lavede de her traverse emote. Hvorfor opgraderede den det? Hvorfor opgraderede de den ikke, når den kom i shoppen igen? Ja, det forstår jeg heller ikke. Okay, super. Okay, super. Der blev jeg lige skældet. Et andet hold her. Ja. En low. Dommer. Og et HP dommeren. Good. Nok en, jeg har ikke mat. Jeg bliver for. Ja, han er lige ved siden af os, Nice. Jeg har ikke mat, jeg skal lige finde. Folk har ikke lært det, de giver meget metal. Så dem smadrer jeg. Pæk lige her. Kommer. Ej, det er en nøb. Lad lige mig få den der op. Det er hans ven, er det også. Oh shit. Ja, skyd hans ven, så. Ja. Okay, jeg kan måske til at nakke du ham der.
Ja, ja. Vi snakker bare lidt forskellige. Ja. Nej, nej, du snakker om det. Det her er det forfærdeligt, jo. Du har nu ingen skal ud af den der. Ja. Nice. Jeg slår lige. Jeg kan ikke op til at nakke ham den anden, du har skadet ned til. 1 HP, det er selvfølgelig heldigt. Det hader du at se det der. Ja, okay. Det får jeg så nok ikke lov til. Der ligger minis her. Der har minis. Men de kan bare skyde igennem. Det var duop, det der. Og så dodge han. Ej, det er okay. Når dodge han lige pludselig blev trapped, det er lidt uheldigt. Jeg så også bare kigget det, for jeg tænkte, du ville have killet. Selvfølgelig er du heldig, at du bare sniper lige efter. Ja, så skal jeg lige få et kill med. Ikke kan du også. Så kan vi tro på mine egenskaber med nades. Vi tror på din egenskaber med nades, fordi jeg er jo ikke en kant. Det er det. Ja, den er ikke brug. Super. Jeg tror, jeg kunne gå ud over kanten. Jeg stikker den af, men jeg kan skyde. Jeg tror, den stikker af. Jeg bare skyde på ham så meget, du kan. Og han har indset, at det tab. Nice. Den brænder. Mikken brænder. Skal vi ikke hoppe over til dem og sige, fuck, jeg kan. Jo, selvfølgelig. Alting vokser op på ny. Vi bare prøve at næge og se, hvad der sker. Ja. Nok en. Nice, du skal også træffe med naten. Han yes, døde, de døde begge to. Se, nu vil vi bare tro på mine nate-egenskaber. Fuck Mekken. Fuck Mekken. Den skyder på dig, Mekken. Okay, jeg skal væk herfra. Ja, det skal du. Jeg skal Mekke herfra. Det skal du. Nej, kun er jeg holdt? Nej! Hvad fanden laver du? Jeg tror ikke, jeg hopper ned. Det er selvfølgelig uheldigt, hvis Mekken nu begynder at skyde for mig. Har du set mig? Nej, den skyder stadig efter det andet. Okay, jeg lader mig at bygge, for så ser jeg, vi satser lige på, fordi... Hvis jeg bliver sniped, så er det kæmpe uheldigt. Det er ikke her, det er ikke her, det er ikke her. Ja. Jeg fejler. Okay. Som menneske. Ja. Jeg er lige nødt til det som mig. Man sniper. Jeg ved ikke, hvor han er. Jeg trappede ham. Hvor er du? Det fungerer meget fint. Det er godt, du lige kommer og er bait. Jeg er kæmpe bait lige nu. Rammer han i luften med sniper? Han er ikke med skjold. Han er ramt 23 ud. Han er knocked. The Iron Man. Oh shit. Er der nogen dernede fra, hvor du byggede mod? Okay. Okay. Super. Du er ret centralt på baseret nu. Hvorfor? Ja. Okay. Rambo over. Åh, lige skulle lidt ned her. Fuck. Ui. Åh, han har det. Nej, det var det ikke. Det var en, hvor jeg var med. Han er bare rigtig, rigtig hype over med den der. Det var sådan en game med ham der. Jeg beskytter den. Jeg beskyttede bare, der var en stor pickaxe, og så byggede jeg en væg imellem jer. Åh, nutte. Ja? Der er du altså lidt min nuttegris. Jamen, det er det. Hvad får du at sige? Kønne. Hvad er egentlig dit yndlingsdyr? Ui. Det ved jeg faktisk ikke. Det har jeg aldrig lige tænkt over. Aldrig nogen. Altså, sådan en koala synes jeg er meget sød, men jeg har aldrig set den i virkeligheden. Nej. Den er også nutte, kønne. Men det er den nemlig. Jeg tror faktisk, du minder lidt om min koala. Gør jeg det? På mange måder, tror jeg, at du gør. Ja. Jeg er også rigtig glad for bambus. Ja. Det spiser du tit. Det gør jeg. Der var lige en. Den tør jeg så ikke. Okay. Hej. Det går over det her chok. Ja. Det går over, du skal have det her chok, Joksa. That's just nice. Ja, det kan du ikke lave. Der kan jeg ikke bygge. Nogen på isen. Ole med 10? Nå, ja, han skal over mod os. Ja. Hvad er så ramt klokken 20? Nå, det er din? Ja, han har skaldet ham her. Kig nok i.
den anden herovre. Under mig. Jeg kaster en jungle rift. 24, du har altid set. Jeg kaster en jungle rift. Kan ikke engang falde. Han har en falsk skjold. Ja. Han lå. Nice. Skal vi lige elde den? Ej, det, ej, det er det, der bliver toxic, når det er os, der kan, som også står og vinde. Jeg ved ikke, hvorfra jeg beskudte efter. Nu kunne jeg holde Junk Rift, skønne. Det er selvfølgelig uheldigt. Ej, nu hvis du bare lavet en enis, hvad fanden er det for noget? Jeg har lavet en enis. Du er oppe i en enis. Jeg er oppe i en enis. Ja, du har lavet en sådan kugle i forvejen, så tænker jeg... Oh, shit! Lavede jeg lige en mere. Hvor fanden er det fra? Jeg står ude, det er åbent. Jeg går lige sådan her. Jeg har spliffet den ene, han tog lidt fall damage. Han er skaldet. Han er nok. Åh, oh, der er sådan en anden her. Kommer. No trap. Det var mig på Han er ramt rimelig hårdt. Ja, det er overfor lidt på ondt. Hvad er der mere, altså? Jeg har sjovet i ham den anden herovre. De er splittet. Den er egentlig lige mig, lige mig. Min rampe er vendt. Jeg er ked af det. Ja. En lige mig. Ja, jeg mætter lige op hurtigt. Fisken er også skyder. Nok her. Fisken er skaldet. Nice. Altså, jeg skal bare gøre sådan her, eller hvad? Det er dig. Ah. Jeg har ikke lov til at risk me. Okay. Nej, så er der en tilbage. Hvad? Bang. Jamen, jeg har med en. Ingen idé, jeg ramte 180 i hovedet med en pump. Så kan det være lige meget. Det var kæmpe klods til det der med de der impuls der. Hvis du bare sprayede på ham den anden, så tænker jeg, han skal det lige væk ham der. Det var så ikke min, han skrøv til mig, men det gjorde han. Han stod bare med sit vindue åbent med ham der fisker på en kig.